Hej og velkommen til denne her video, hvor vi i dag skal teste FDF-kasketten og FDF-bøllehatten. Vi skal have testet, hvordan kasketten og bøllehatten virker imod solen. Og du tænker du måske, hvordan Martin skal vi teste kasket og bøllehat i sol, når at du er i et komplet fuldstændig mørkt rum. Det skal jeg fortælle dig. Det skal vi vide, at jeg har fundet de her to kæmpeste, storeste, største lamper, jeg kunne finde. Og nu tænker du måske, jamen Martin, er det ikke bare en lampe? Jo, det er bare en lampe. Men faktisk så bruger de her lamper tilsammen lige så meget strøm som 1000 almindelige LED-pærer. Så det bliver spændende. Jeg tænker lige, vi starter med at tage det her plastik ud. Så kan vi tage kasketten på, lige for at se, hvordan sidder den. Den sidder godt. Den sidder behageligt. Den klemmer lidt her, men det kan være, at man lige kan flexe den lidt ud. Sådan der. Nu sidder den bare hammer godt. Skal vi lige prøve bøllehatten en gang her? Jeg er måske kommet til at bestille den her bøllehat i en lidt for lille størrelse, fordi jeg ikke lige havde opdaget, at man kunne bestille dem i forskellige størrelser. Nu går jeg over og tænder. Nu kan I lige se. Der er pænt meget lys på, og det bliver meget hurtigt meget varmt. Hold da op. Man kan slet ikke holde ud og kigge op i dem. Jeg går lige hen og skruer lidt ned på kameraerne, sådan at I kan se, hvad delen der egentlig foregår. Det er godt nok. Det er meget, meget lampe. Nu synes jeg, at vi skal prøve at tage kasketten her på. Og for kæmpe skygge her. Sådan her er den faktisk meget god, synes jeg. Der gør den det ganske udmærket. Det er godt nok. Det er meget, meget sol. Man kan slet ikke holde ud af. Det er også meget varmt her. Hvis man tager den rigtig godt ned i panden, kasketten her, så fungerer den faktisk ganske, ganske fint. Hvis man skal være det seje barn, så det er lidt svært. Sådan her er det godt. Det her er dejligt. Den er god. Og ikke så langt op. Sådan her. Hvis man tager den godt ned i panden, så er den rigtig god. Nu synes jeg, at vi skal have testet bøllehatten. Øj, det er meget, meget sol. Hvordan skal den vende? Den skal vende lidt specielt. Det mærker jeg, det sidder. På med bøllehatten. Sådan der. Så kan den lige tage det værste for øjnene. Man skal nærmest have den helt hernede, for at man kan kigge normalt ud. Men jeg ved ikke, ser det ikke lidt fjollet ud, at den sidder sådan her? Normalt så vil man have den til at sidde sådan her, tror jeg. Men så hjælper den ikke meget. Man skal have den, helt... Hele her, så bliver man bliver sådan livgarde. Livgarde bøllehatten. Køb nu i 55 grader nu. Det er varmt her. Fy for katten. Det kan være, den er bedre til Alberte. Jeg tror, jeg er mest til FDF-kasketten. Det er mere mig. Den tager godt med lys. Det kan man også godt se. Mine øjne, de er sådan helt sorte. Hvis vi lige skal tage ja-hatten på omkring FDF-kasketten, så er den rigtig god. Faktisk. Den er meget god. Ja, det er varmt her. Man bliver helt varm. Hvis man lige skal tage nej-hatten på, så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige. Det her stof her sidder lidt løst. Måske. Er det det eneste, der er? Jeg tror, synes jeg faktisk, den er god. Kæmpe anbefaling. FDF-kasketten. Hvis vi lige skal tage ja-hatten på omkring FDF-bøllehatten, så den er meget flot, synes jeg. Og hvis jeg nu ikke havde købt den i for lille størrelse, så har det måske også fungeret rigtig godt. Hvis vi lige skal tage nej-hatten på omkring FDF-bøllehatten, så skal man faktisk have den ret langt ned over øjnene, før den egentlig tager noget sol. Det kan godt ske, at det hjælper lidt på det, hvis man har købt den i den størrelse hoved, man egentlig har. Men jeg er altså mest til FDF-kasketten, fordi den tager meget mere lys, men det er jo også fordi, at skyggen på den er meget længere ud over øjnene. Så yes, vi slukker det her igen. Fy for katten, jeg føler mig sådan helt brændt af på den her side, fordi de her lamper bare er så sindssygt varme. Det var alt for denne her video, hvor vi testede FDF-kasketten og FDF-bøllehatten. Husk at like og subscribe af det her var. Det tror jeg. Tryk på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op. Og husk at se nogle af de andre videoer, hvor vi tester FDF merchandise. Tak fordi I så med. Hej hej!